Hvad med lærerne og sådan noget? Hvordan er de gode til at undervise? Det synes jeg. Skide søde. Altså meget forstående lærer. Så, men altså, vi har jo rigtig meget ansvar selv. Vi er jo ikke elever med, vi er studerende. Ja. Så vi har selv ansvar for at finde ud af, hvad vi har for til næste dag, og hvad vi skal følge op på, og hvad vi skal skrive notater til, og sådan nogle ting. Det får vi ikke at vide i timerne. Hvor mange timer har du sådan, altså fra start til slut? Jamen altså, vi har gennemsnitligt 18 lektioner i løbet af en uge, men der forventes, at vi arbejder 40 timer i ugen. Altså det får vi opgaver og lektier for til. Sådan, at der både er noget her, fællesstudie, og så noget hjemmestudie? Ja. Okay.